Kæft, du er flot, Isko. Ah, okay. Det var ikke mere. Det var fordi, jeg skulle lande i Grotto. Nå. Og vi skulle først lige have ham op til level 20, så vi skulle lige klare challenge. Så vi skulle hen til pladsen og spille lidt bold, og så skulle vi flyve rundt til forskellige steder, og der. Ja, okay. Så var han sagt i et game, hvor der, det ved jeg ikke lige. Og jeg får sendt når en pistol i der op, og jeg er bare mod største team, så jeg kan lide det. Og du ramte bare folk på 28 hvid hele tiden, og så, der. Og den ene blev nok 3 eller 4 gange. Ja. Det kom aldrig første. Oh, he back. Back again. Og det var altså halvvejs mod dit skin. Ja. Kommer du så til at køre den helt gyldne style? Det tror jeg måske ikke. Jeg skal lige se hvordan det... Jeg har set andre have det på, der ser det sådan lidt underligt ud, synes jeg, men... Ja. Altså bliver den der shadow style der. Eller hvad? Ja. Prøv at stemme på Ghost. Ellers havde jeg taget Shadow. Af hvad for noget? At dem man stemmer på, der er det der kommer sådan bliver lavet om inde i spillet. Og hvis man stemmer på Shadow, så er det Heavy Sniper. Og hvis man stemmer på Ghost, så er det Silence-ting. Ja, man kan sige... Altså, hvis du hellere vil have den sort style og bruge den, fordi det skal være din main skin, så tror jeg ikke én stemme til fra gør så meget. Det er godt, det kan man altid det sige, men altså... Jeg tror sådan Shadow fører sådan pæn meget. Jeg tror der er flest der stemmer på den. Fuck, Brutus opdagede mig. Fucking ill. Oh shit. For helvede Brutus, det er pis farligt det der. Det tog jeg over. Kimmy, hvorfor går du rundt sådan der? Går rundt hvad? Din ben bevæger sig ikke. Nå, ja, det er også en spændende bug der lige en gang med. Du slidede bare rundt. Ja, men jeg moonwalker lige fremad. Bum. Hvad er det, du har gang i, Jesper? Sådan der. Nej, det er forkert. Ej. Jesper skulle bare smadre det hele. Sådan der. Mange tak. Jeg var også skudt til sådan et. Er de alle dem døde? Ja. Miniot. Nå for fan. Nå kommer jeg bare for sent på det fest. Nej. Åh nej, der kigger jeg til at. Vi er dead. Åh nej. Det er mest af coronavirus, der er med i gamet. Ja. Nå. Jeg ved, om han har fået killrekorden om det. Ikke endnu. Wait, har hun også sin bygget emote hende her? Nå, så skal det be hos. Yeet. For mig står du bare stille. Nå, okay. Mig der ligner der humper sådan en tyk, sådan en lille tyk, jeg ved ikke, hvad det er for noget, det her. Nå, sådan der. Ja, nu kan jeg godt se, at det også du på vej. Jeg punkterer den. Nej, det må du ikke. Det er den forsøg til. Er der en sløbvogn? Nej. Jeg skal hoppe ind med en minigun, og så ser vi lige, hvad der sker. Hvis jeg dør, så er det uheldigt. Do it. In. Wait. Jeg nåede ikke ramme nogen af dem. Men du kom ind. Ja, det gør jeg. Kom ind. Er der folk? Nej, det er bare juletræet, vi angriber. Okay. Ja, juletræet, der står her i marts. Ja. Er der ikke juletræet op hele året, eller? Nej. Det synes jeg er lidt dårligt. Værst lige nu, det er, hvor laggy gamesne det er. Det er virkelig stærkt. Der har det ikke været før på samme mål. Det har det altid, men... En nok. Godt, det er en selfie. Wait, de står... Er det bot? Det kunne være bot i stedet. Det tror jeg måske, det var. De bygger ikke noget, som helst nogen af dem. Nej, er det måske bot. Spændende! Det er langt, siden jeg har set sådan nogen. Hvorfor er der så mange medkits? Det er fordi, det er sådan nogle bots, de løber rundt med medkits. Jeg løber sgu også rundt med medkits. Det er det, jeg siger. Oh, ej, da... Jeg har gjort noget sjovt. Jeg har ikke fundet noget bedre. Seriøst? Er du seriøst? Hvad så? Der var sådan en mine. Åh! Oh. det er Big Shield, der var egentlig beregnet til dig, Jesper, så det er jo fair nok. Ja. Yeah. Hvorfor var det beregnet til mig? Jeg havde fuld shield. Jeg må undvære det, Big. Den tager jeg gerne. Det er worth.
Det er mit bjerg, det her. Fordi at fandme ikke andre skal hoppe, det er pissigt her, når der er andre der her. Jeg skulle lige til det. Nu synes jeg, at vi skal... Nu synes jeg, at vi skal være ordentlige. Nu synes jeg, at vi skal være ordentlige. Ja, jeg synes, det er mobning. Så lad mig sige, det er dit bjerg, mand. Det er vores bjerg, Isko. Du må også godt være. Lige præcis. Han ramte 152, ham der bag træet. Der er sgu da en fisk, der kommer op til os. Han kommer ikke op til os. Han flyver. Hvad laver dem der? Der er to low herinde. Der er det muligvis, at det var dårligt, det siger vi ikke til nogen. Tak. Det var der kommer to meter derovre. Det var, ja. Det var. Der er en af dem, der har grappleren, tror jeg. Du vil tage en XP coin? Ja. Jeg kan se, at jeg lægger en små XP coin ud over det. Det må vi lægge flere for, ikke mere. Han siger kills. Du skal carry. Jeg carrier dig. Og så løb. Og kast ham. Så skal du skynde dig rigtig hurtigt. Kan du nå det der? Ej. Ej. Men en er nok ved, der er ikke tilbage. Så skal det bygges. Ej, du mener godt, Isko, det var dig, der gjorde det hele, jo. Nej, jeg gjorde ikke en skid. Jeg løb bare rundt og lige løb min hoved, skal lige altså. Du var ret tæt på red, Saki. Så er det en, der skyder efter os. Ja. Og så laver det i Saki, han skulle råbe sådan cirka 4-5 gange inden. Men det er hvad der sker. Ja, altså, jeg er i det mindset, jeg tænker jo ikke, Saki dør. Nej, det er også det. Nej, det er også det. Også tavlige lige der. Ja. Jeg sidder der og tænker, hvis jeg er stadig levende, så er alle andre også levende. Fuck dig. Jeg løber fra dig. Ja, det går det faktisk. Så far. Jamen det er fordi, den er jo taget på. Det er jo ikke den skyld, at den ikke kan løbe så hurtigt. Eller hoppe så hurtigt, eller hvad fanden den er gang i. Jeg er virkelig ikke god om det. Jeg er død til det. Hvad, han vinder? Det må han have. Nice. Oh my god. Oh my god, Lars. Det er til andet hold. Ah. Kan jeg skalle ham der? Hvorfor er det, han går hjem ind? Tak. Hvor er boysen henne? Jamen, han angreb mig. Han har også fundet skjort ham der. Er det boysen? Han, de løber over sydøst, han, og så kom... Ja, over ved det, der... Han... Oh, der er ikke engang der. Nej. Er han skjold? Nope. Nu ved det her, det ikke er en bot lock. Nej. Jeg løber rundt med en af dem. Kønne, hvad har du gjort? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Altså, jeg spillede med Anders i går. Hvor lang tid går lige før den episode dør? Au. Men derfor kan jeg også godt læse alligevel. Ui, hvor der døde blod. Ej, de... Der er en laser oppe. Et sådan dig... Jorndreskin. Der havde jeg ikke. Det her er ikke en portal. Først er der bare med en APK, voldsomt. Ja. Min næg. Kom ind på dig, ja. Ramte en med en næg. Nej. Nakket en. Nakket en. Laser! Ja, en laser havde jeg nok. Røst ham. Okay. Så der. Hvor er din venner? Fortæl os det. Okay, det er den derovre. Okay. Han nok en. Det er corona. Oh shit. Han nok. Please have match, please have match, please have match. Ja, han har 703 og sådan. Det var en fin lille detur, men vi skal back. Ja. Jeg har en launch. Jeg har også en launch. I skulle have noget, jeg fanger bare fisk for days der. Ja, floppers. En nok. Terminator. Vi launch.
bliver op til kvinder. Ej, mere end nok. Ja, han er død. Hvad fanden er det her? Nice. Den der havde der person havde et navn. Oh shit, der er ingen skyder noget snart. Så er I der sniper kønner. Næsten, ja. Åh, han skal bare ind, han der. Gå lige... Ham med RPG'en, han har ikke... Ham, det er en 150 knocket. Nice. RPG'en er lige der omkring. Der er egentlig for mig, han vil meget gerne ind. Ja. Jeg ryster dem. Han vil bare gerne ind, han holdt bare i bund. Han scanner mig! Oh shit. Jeg har også scannet dem. Få dig ind i sko! Ej, her... Okay, han er... Personen er meget low. Det bliver evigt. Måske. Ja, det kunne have været ret evigt. Det blev lidt akavet. Tredje gang nu, jeg tror ikke, at der er nogen mats. Jeg kan ikke ramme den her rock. Kom nu. Alt i mit liv. Nej, nu er han under der. Vi skal lige have det her belt væk. Satans. Han dropper hans våben. Han... Pickaxe fight. Ej, jeg kan have så vildt til. Han har to træer. Vind i krig. Det ender med at bare tage et eller andet våben over. Ja, hvor mange minus. Ja. Han suicide bare, man er begynet med. Og håber på, at I... Klar, jeg går. Ja, jeg er klar. Ej, den dans der, fuck af. Ej, hvad fanden sker der? Jeg spiller en dag med Anders, og så er det der, jeg kommer ind til. Hvad fanden er det? Det er alle dine team rumble, du spiller. Jeg går med ikke færdig, så jeg tror ikke, den registrerer. Jeg går bare lige ind og... lige klar en daily challenge, så mange af det. Og så... Det kan også godt... Det kan faktisk... Det kan godt være. Jeg har fået... Kønnes yndlings emote. Åh oh, nej, Jesper, for... Jeg er lige alene, Jesper, for lov til at bruge den der. Det er simpelthen ikke vandt. Det gider ikke vandt del af. Det gider ikke vandt del af. Jeg giver det ikke. Det er den. Jamen, jeg er ude nu, så det er fucking fuldstændig lige meget.